FN har kaldt til møde i den marokkanske by Marrakesh den 10. december. Her er det meningen, at verdens ledere skal samles og underskrive aftalen om Global Compact for Migration, også kaldet Marrakesh-aftalen. Aftalens tekst afslører en dybt bekymrende tankegang hos planetens største og mest magtfulde organisation, FN. Står det til FN, skal demokrati og ytringsfrihed afløses af kontrol med medierne og politisk påvirkning af vores børn. Dele af statsapparatet, herunder vores kulturpolitik, skal bruges til at føre propaganda på FN's vegne. Og så vil aftalen sikre massiv migration til Vesten. Ordet forpligter fremgår 86 gange i aftalteksten. Her er nogle af de ting, som statsminister Lars Løkke Rasmussen vil forpligte Danmark og danskerne til den 10. december i Marrakesh. Journalister skal trænes til at bruge etisk korrekte ord om migration. Medier, som ifølge FN er intolerante, eller som på anden måde ifølge FN rapporterer forkert om migration, skal fratages mediestøtten. Skolebørn skal påvirkes til at have et positivt syn på kulturel mangfoldighed. FN-aftalen arbejder altså for, at næste generation får de rigtige holdninger, så de kan vælge rigtigt den dag, de er gamle nok til at stemme. Der står intet i aftalen om beskyttelse af vores oprindelige kultur. Tværtimod skal Danmarks kulturpolitik bruges til at fremme multikultur. Det skal ske gennem sport, eksotisk musik, madfestivaler med videre. Og skulle dresserede journalister, tvunget multikultur på skoleskemet, og alskens etniske indslag ikke være nok, så har FN endnu et forslag til, hvordan man får vælgerne til at vælge rigtigt. Politiske grupper med samme syn på migration som FN skal have ekstra støtte, særligt når der er valg. Grupper med de forkerte holdninger skal derimod ikke støttes. Tværtimod, de skal bekæmpes. FN vil således træne bestemte samfundsgrupper i at opspore og forhindre, hvad de mener er intolerante holdninger. Der skal også laves en hjemmeside med et slags menykort over vestlige lande. Her skal migranterne kunne se, hvor der er økonomisk mest rentabelt at rejse hen, og hvor der er de bedste muligheder for velfærd herunder uddannelse og sundhed. Der skal oprettes informationskontorer både i migranternes hjemlande og langs deres rejseruter. Her skal de kunne få vejledning i, hvordan de lettest kommer ind i vores lande, og hvordan de kan få adgang til vores velfærd. Og selvfølgelig, hvordan de på den mest sikre og ordentlige måde kommer hertil. Hvis du er ked af, at arbejdskraftens fri bevægelighed inden for EU dumper danske lønninger, så bare vend til FN indfører arbejdens arbejdskraftens fri bevægelighed på hele jorden. For det er et af hovedmålene i aftalen. En hver virksomhedsejers våde drøm, men ikke frem noget, der vil gavne danske arbejdere. Og skulle migranterne forlade Danmark igen, giver aftalen ret til at tage sociale ydelser med sig. Når først migranterne er kommet til Europa, skal EU, de åbne grænser og muligheden for at søge asyl nok sørge for, at mange af dem også ender heroppe i Danmark. Det kan godt være, at aftalen ikke er juridisk bindende. Ikke endnu i hvert fald. Men professor Mehari Tadele Maru, der er rådgiver for den afrikanske union og en af verdens førende eksperter i migration, fortæller. Det begynder med bløde principper, med sådanne FN-initiativer medfører moralske forpligtelser, som bliver globalt normsættende for, hvordan lov skal fortolkes. Strategisk vil en sådan pagt med tiden omdanne de bløde normer til bindende bestemmelser. Bindende eller ej? Hvilket normalt menneske med bare en smule principfasthed omkring demokrati og ytringsfrihed vil sætte sin underskrift på sådan en aftale? Hvis Danmark underskriver aftalen, så forpligter vi os politisk til 23 punkter langt de fleste af disse punkter handler om at øge migranternes muligheder for at komme til Vesten, og om på totalitær vis at nedkæmpe enhver demokratisk modstand imod FN's dagsorden om global multikultur. Underskriver Lars Lykke Rasmussen aftalen, gør han altså Danmark sårbar over for politisk pres i fremtiden. Og han giver FN-aftalen den ære at få danskernes blå stempel, en ære den ikke fortjener. Skulle Danmark takke nej til Marrakesh-aftalen, kommer vi på ingen måde til at stå alene. En række af vores nærmeste allierede i EU og NATO har allerede meldt ud, at de ikke skriver under. Indtil videre tæller denne liste Ungarn, Polen, Tjekkiet, Slovakiet, Estland, Østrig, Kroatien, Israel, Italien, Australien og USA. De mener, at aftalen vil føre til øget migration og at den vil underminere vores nationale selvbestemmelse på en række centrale områder herunder udlændingepolitik. Derudover er der bred enighed om, at FN-aftalen vil gøre migration til en global menneskeret.